Hej Lisbeth. Vi har valgt at opsætte et spørgsmål, der hedder om buddhismen del er en religion, eller om det måske bare er en filosofi. Ja. Og som vi kan se, så er buddhismen inddelt i nogle forskellige segmenter. Og der er de 4 sandheder, det er de 4 ædle sandheder, de er meget vigtige for buddhismen. Og der har vi lidelsen, lidelsens ophav, lidelsens oprør og vejen ud af lidelsen. Og der har vi sat nogle ord på, hvad lidelsen og lidelsens ophav det kan betyde. Det kan betyde sådan noget som sygdom i lidelsen og diagnosen i lidelsens ophav, prognose i lidelsens oprør og helbredelsen i vejen ud af lidelsen. Og hvis man er buddhist, så mediterer man, og det gør man for at gøre sindet renere. Og når sindet det er afslappet, så kan man fundere over det Buddha han har sagt, altså før i tiden, og sådan finde ud af, hvordan det giver mening til ens ens eget livssyn. Og så samtidig så kommer man i kontakt med de højere luftlag. Når man er munk, så skal man overholde 227 regler. Og det er et meget strengt arbejde. Der er rigtig mange ting, man ikke må gøre, og rigtig mange forbud, man har. Så man lever sådan lidt indskrænket hver dag. Man får til gengæld tilberedt specielt mad, og det gør man, fordi at man som munk giver de almindelige buddhister en masse oplysninger og en masse viden omkring Buddha, som man studerer. Og til gengæld så giver de så noget mad til dig. Og man har et værelse, som man må fylde med sine egne ting. Og det er ret vigtigt. Og der må du egentlig putte i, hvad du vil. Men altså, det er meget normalt, at man har sådan noget som en træbriks at sove på, en skål, en speciel madskål, for man spiser heller ikke en normal tallerken, en garderobeskab, og så 2 altre og måske et par buddhaer, man tilbærer. Yes, om buddhisme er en religion eller en filosofi, ja, der er en ting, som de taler for begge dele. Religion, der kan man sige, at meditation, som der er et ritual, det passer meget godt til, at det skulle være en religion. Og så for eksempel de mytiske dimensioner, altså myterne om Buddha og lærerne fra Buddha. Men så er der også andre ting, som for eksempel karma, som der taler for, at det skulle være en filosofi. Karma hænger meget sammen med reinkarnation, altså de handlinger, som man gør i livet, de kommer til at bestemme, hvordan man kommer til at få det i sit næste liv. Men man kan også se karma som, at altså de handlinger, som man gør, det får man tilbage på sig selv. Så man kan lidt se det som, altså, at man er et godt menneske, så er folk også et godt menneske mod en. Altså. Så der er ting, der taler for begge dele. Men hvad vil der kalde en religion i dag? Ja.